Der er den der igen. Har du med? Ja. Fuck, den er stor, mand. Nå. Jamen, det er ude i sikkerhedsspor det hele. Eller ingenting. Kan du klare den? Øj! Fuck, en klart en. Fuck, man! Fuck, den er stor! Ej, mand! Bare nok den. Jeg skal have de flere, der er flere derude. Fuck, den er fin. Ej! Damn, en fisk, mand. Jeg vil gerne bytte. Det var det i orden bytte, det der. Ja, 5 minutter mere, mand. det er i orden. 5 minutter mere, så var den. Ja, det er i orden. Det er fedt. Det er fedt. Fuck, det er flot fisk, det her. Ja, det er så, mand. Nå, det bomber, mand. Ej! Jeg er nødt til, du skal